Det betyder, at i morgen er der Believe Excel i Kolding. Det bliver spændende. Men det bliver godt, tror jeg. Nej, det bliver godt, det ved jeg. Så det, der skal laves i dag, det er bare at gøre tingene klar. Opsætning og øvning af musik og en tur i fitness måske, bare for at være 100% klar til i morgen. Så I kommer ind til at følge med i, hvad der kommer til at ske. I kommer til at være en del af hele processen. Så. Jeg ved ikke, om det er noget. Jeg kan nok ikke spise bomben. Jeg møder sent på arbejde. Jeg skal køre mig hjem på arbejde, så skal jeg lige hjem og kigge på nogle eksamener og så videre. Så det er væk fra vejen, og så kan jeg bagefter koncentrere mig om koncerten. Yeah, that's me. Ready? Are you ready? Are you ready? Bra. Hvad så, Arman? Hvad så? Hvad er du gang i? Vi bygger en lydø. Lydø? Det ser da meget fint ud, det der. Det skal vi gerne holde. Har det taget lang tid? Vi skal lige finde ud af, hvordan i verden det skulle sætte sammen. Den er mulige stummer og stykker. Så. Ja. Men nu er den færdig. Sådan. Det var det. Det var det. Godt klaret, mand. Det ser godt ud. Det ser godt ud, Kro. Tak. Hvor lang tid er I brugt indtil videre? Jeg har været her siden klokken 3. What? Så, men det er kun med lyd jo. Ja. Så, men vi er i gang. Ja, det er I. Det ser sindssygt godt. Vi kan nå det. Ej, det kan I. Hele lærredet, der er tomt. Ja. Det er fedt at se. Så hvis du nu satte 3 meter tæt på, og så lige med de der overlap på den her. Det er fint. Det kan godt. Så har vi den jo her. Ja. Så bare køre den ind over. Vi stopper her, så er det fint. Kan du finde ud af det? Den forkerte vej, William. Kør den mod ud. Skal vi se, hvor vejen kører? Ja, jeg tror. Det vil de så Hey. Gør han det rigtigt, Aaron? Nu gør han det rigtigt efter 5. forsøg. Nu skal du kun tage noget enkelt hånd over, mand. Nå, Philip. Hvad laver du? Hvad laver? Ja. Sørg for, at de andre laver noget, ellers så skal der ingen skid i år. Det var sandt. Nej, men jeg har gjort det godt. Jeg synes, det er vellykket af. Ja. Scenen er kommet op. Lysfoldet er stadig i gang. Lydfoldet kommer lidt løs. Ja. Og så i morgen, så er der bare alle på. Ja. Så er vi i gang. Fedt, mand. Sorry. Not gonna happen. Virker det? Ja, nu virker det. Virker det? Ja. Sådan. Prøv lige at tage den ud. Philip havde spadet hele gangen med, men vi bankede ham. Det kan jeg godt huske. Var Jesper ikke med der? Jeg bankede ham altid. Philip nåede til vejen, han er hurtigt. Det kan jeg godt huske. Det var... Jeg tæsker så meget lykke. Ej, det var sådan for ham. Hvad er det nu, han hedder ham? Er det for meget reverb? Den er faktisk fed, den der reverb. Ja, så kan man også... Nej. Noget. Man kan sætte flere ting på. Ja, hvordan gør man det? Så gør du det her. Nå, okay. Okay. Der er et eller andet, der er peak. Hvor har du stjålet, bro? Alt det her sauce. Gratis reklame. Invitation, man. What are you saying? Ja,
And saying, do it 100%, we'll do it 200, we do it 300. Alright. 300. Okay. Og når du så er ned igen, så skruer du dem ind, så kan du trykke på dem, så er der en fjeder i, så ryger den lige ud. Ej, hvor mega nice. Nej, det er ikke nice. I får simpelthen en præmie for at have gjort det på den mest besværlige måde, der overhovedet findes. Kan du ikke få den ned på den måde, jeg har fået den ned på? Jo, nu skal du gøre. Det er taget 48 minutter, men okay. Bil extender. Hey. Jeg har værdierne på, så den reagerer perfekt på en band. Klokken er 9. Og det er dagen, hvor det sker ved Believe Excel. Lige om lidt skal vi lige over til hallen og se, hvor langt vi er kommet. Og efter i går, og bare lige få de sidste ting på plads. Der er selvfølgelig meget arbejde nu, men det må vi se. Og så skal jeg køre over og hente 1224 lige om lidt her. Drengene fra England. Så det bliver sindssygt fedt. Og ja, folk har arbejdet hårdt. De har arbejdet virkelig hårdt, og de har gjort det godt med scene og lyd og lys og de visuals, der skal op og så videre. Folk har arbejdet helt op til kl. 12 og mere i går. Så det må man give dem. Det er sindssygt fedt at have sådan et team der. Der er nogle galt, hvis man ikke kan lide gulddreng. En ser nok kommende konge i Danmark. Ja, okay. Og statsminister. Altid husk at hænderne på rattet, når du kører. Last time I learned how to drive 2 cars at the same time, throwing gate signs out the window. And this was all hey. Okay. Okay, I'm just really I was praying. So please don't hate on me, hate on the one that created me. Man, I'm from Er du excited? Look at this. Look at it. Yeah. Skal vi have korer på, eller? Eller er det trommer og mikrofoner? Jeg har nogle backing-sanger med. Har du? Nice. Vi skal synge på færøsk. Han hedder Justin Timberlake, jeg ved ikke, Justin Timberlake. Illuminate. Og så Peter. Og så? Glæder du dig til i aften? Jeg er så excited. Ja. Vi er klar. Sådan. The show must go on. Vi skal bare lige være klar. Det vil sige. Det bliver vildt. Og vi har bare All right. Så virkelig klar, eller? Jeg ved ikke engang, Yeah, buddy. We got this. Er du klar til aften? Nej. Jo. Det bliver vildt. Det bliver en syg aften. Og se det her. Altså, det har jeg... Jeg bare lige kunne skyde snit, og så kører det. Så kan jeg bare lige prøve at spørge krog der, og så kan I bare lige rykke i net så hurtigt. vi til film, når vi finde ud af det. Skal jeg lige gennem beviset? Jeg har fikset for dig. Jeg har fikset for dig. Jeg har fikset det for dig, Martin. Tak, det var rigtig pænt. Sådan der. Det er som det skal. Der blev også sekvenset. Ja, er det rigtigt? Yeah. Illuminate. 800. Jeg forventer 600 til showet. 1000.
600 til 700.000, ikke? 700.000, ja. Præcis. Men så behøver du ikke. Jeg er ikke på den store mikrofon. Men vi er inde for at købe ind i Netto. Og siden det bliver lige selv, så er der LED-telefoner, som de har fundet frem. Høj kvalitet, 50 kroner. Høj kvalitet, kun 50 kroner. Så vi spørger en hel masse, hvor meget koster det normalt? 1000 eller hvad? Jeg har nogen til 1795. Se, der giver rundt til 1700, jeg får noget til 50 kroner. Det er kvalitet. Det er ligesom... No weapons can touch me. No weapons can touch me. Hvad tænker der i den anden bil? Hvad sker der? Come a tsunami, got my gun behind me, the lion safari with my love coming. Looking at you going down like Titanic, the hand is the hand, but mess up, we got it, but they don't know when they walk in the zombie. Jenny, that's all. Tell up the ball. Yeah. Hey, hey, oh, hey, oh, hey, hey, hey. Out. Here we go. That's cool. These two girls right here. The dancing is amazing. The whole time. It was amazing. Everybody round of applause for this thing right here. So real that I can't consider. That's what it does. Yo, this is for you. Yeah, I need you. København. Åben. Alt for træt. Ja, det er godt så igen. Nu er vi... klokken er 8, og i går var sindssygt fedt. Rigtig syg aften, hvor vi havde det virkelig sjovt, og hvor vi hyggede os. Men nu er vi på vej så for at køre drengene til Tyskland. Nej, jeg er træt. Klokken er 8. Til lufthavn i Billund igen. Så ja, sådan er det jo.
Guy in the back seat. What's your name? Will. Will. Yeah. There's a will, there's a way. That's why you said that. Exactly. Yes. That's how this. You actually got a window open, so you can throw coffee out.